Og velkommen til mit nye madprogram. I dag har vi en gæst i studiet, det er Rejgrill, og vi har øl. Og vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave. Det skal vi improvisere, fordi det bare er pis fedt. Rejgrill, hvad har vi gang i? Vi skal finde noget lækker mad. Stærk mad, god mad, det er hvad jeg har lært af mig selv. Lidt sødmælk, så er det sødt. Der er antipest italiano, der er sådan noget. Jeg tror det er det fucking luksuskød. Noget avocado her. Ja. Gavdagen. Det er selvfølgelig økologisk fra Irma. 45 plus, det vil sige at man skal være 45 mindst for at spise af den. Ja. Men vi lever livet på kanten, så vi fucking lige laver sådan. Sidst men ikke mindst, lidt rucola-salat. Man skal følge madpyramiden. Ja. Okay, nu går vi i gang her. Er der ikke mere plads? Hvad skal det her? Vi har nogle stykker smør på den her pande. Det er altid vigtigt at være lidt sund, så derfor har vi selvfølgelig købt noget salat. Jeg kan ikke engang huske, hvad en her hedder. Avocado. Vi tager den avocado, putter proppen ud. Ja. Vi hakker det lidt i mindre stykker, så alle kan få lidt. Vi skal bruge lidt mælk, men det skal være lidt sødt. Sød mælk. Ma! Rapper! Vi skal bruge noget chili, fordi det kan ikke være for sødt. Vi skal ikke lige udsømme, det skal være lidt stærkt. Og så ind i køleskabet med resten også salaten. Kan vi få en statusopdatering på... Ja, men Film! Der er et uheld! Fuck! Det er rettet op. Nå, det der sker her i køkkenet, da vi laver fucking god mad, vi har avocado, noget chili, mælk, salat. Og hvad var det første, vi puttede i? Smør. Smør. Men hvad er en rigtig mad uden ost? Det er et godt citat, ikke? Kniven er lidt fedtet. Vi bruger en saks. Så var det godt, at jeg lige så en saks her. Ja, lidt italiensk inspireret. Jeg er rigtig glad for pizza, personligt. Men Foodporn. Men vi har et problem. Indtil videre er det bare en vegetarret. Det skal vi lige rette op på. Det er godt, vi har noget dyr pølse og købt af Ejgil til mor. Så det her det er sådan et trick, jeg kender ud fra byen. Zombie, bitch, I'm zombie. I'm zombie. Ja. Vi vender tilbage efter reklamerne. Hey. Vil du gerne have en elkæde? Ja. Fint nok, jeg er den, mand. Tak. Det er sådan, de lavede Voldemort i Harry Potter. Så den mad, jeg spiser, lige smage på det. Han har avocado her, meget der på den kniv ind i munden. Men jeg er jo sådan halvt Drake-fan, ikke? Så det er YOLO. Fandme godt, det knaser. Hvordan gør man? Bare ja. Derop, men... Ja. Okay, vi skal lige vente lidt. Arigato! Jeg er lige DJ. Jeg er DJ.
Hvad så, Roskilde? Hey, nu er Anton lige ude på toilettet, men imens så kan jeg komme med et lille fif til derhjemme, til hvis jeres mors pande er blevet brændt på, og den ser virkelig sort ud, ikke? Så tager I noget vand, og så begynder I fandme bare at tænde for gassen her. Der, ikke? Så står det bare der og koger. Selfie-kamera, så skal maden spises. Jeg er klar. Vi starter på det her. Det er fandme godt. Syrup. Lidt salt, selvfølgelig. Tak, mange tak. Det er syrup med pølse og salt. Det smager godt. Filmer mig? Ja. Filmer du mig? Du skal ikke filme mig. Jeg spiser min mad nu, og det... Altså, det er imponerende, hvad man kan med en køkken. Og så få ingredienser sådan. Jo. Jeg tror vores vand her er færdigt. Nu kan vi gøre panden fuldstændig ren. Vi tager noget chili her, fordi det skal stærk mad gøre det en stærk mand. Jeg har det fandme godt. I hans sidste bid af måltid. Jeg vurderer måltid ud af 10 stjerner. Så giver det personligt 5,5. Jeg vil også sige 5,5-6 deroppe af. Du ved, det er meget godt, og det er stærkt, og det er sødt på en gang. Men det er som om, der mangler noget. Salaten, den blev brændt på. Det kan I se her. Det er meget chips. Vi har en love-hate relationship. Ja. Den filmer nu. Ja, vi skal lige sætte noget musik på, for denne sang er også fed. Filmer du? Jamen altså, det var alt for i aften. Hygge jer. Lyt til min musik på SoundCloud. Og så ses vi næste gang, jeg laver et afsnit, mand.